Velkommen til Kunstkalenderen. Denne gang tager vi udgangspunkt i et værk af Vilhelm Hammershøi. En stue i Strandgade med solskin på gulvet. Og hvorfor gør vi så det? Jo, for mig at se, så er det simpelthen et værk, der indeholder alle de bestanddele, som vi normalt forbinder med Hammershøi. Det bliver ligesom et koncentrat af det hele. Og hvad består det her koncentrat så af? Jo, i de næste 24 afsnit går vi på opdagelse i billedet, vi zoomer ind og kigger også bag om Vilhelm Hammershøi. I dag kigger vi på, hvad forestiller billedet? Altså, vi er jo sådan set godt hjulpet på vej, blandt andet af titlen En stue i Strandgade med solskin på gulvet fra 1901. Og vi ved, at det er Vilhelm Hammershøi, der har malet det. Og derefter kan man begynde at stille en lang række spørgsmål. Og det har jeg også gjort. Og noget af det, vi skal kigge på, det er jo netop det her maleri, fordi det indeholder så mange væsentlige ting, som Hammershøi arbejder med. Blandt andet det rygvendte. Det kommer vi ind på. Vi skal forholde os til vinduerne, til lyset gennem vinduerne, til refleksionerne. Og han er en sand mester til døre og varierer brugen af døre. Vi kommer til at kigge på møbler, vi kommer til at kigge på dørhåndtag, og det her, altså selvom det er en relativt lige linje, så har man altså nogle gange fornemmelsen med ham, og så havde han ikke en lineal. Og så er der jo spillet med skygge, med farver, som alligevel fremtræder. Det er ikke bare gråt det hele. Så kommer vi også til at kigge på de her malerier, der hænger op på væggen. Altså, hvad forestiller det? Man kan jo ikke se, hvad det forestiller. Og det her eventyrlige lys, som i den grad bliver et omdrejningspunkt for vores forståelse af Hammershøi og vores tiltrækning til Hammershøis værker. Og har man sagt lys, må man selvfølgelig også forholde sig til skygge og mørke. Så er det ret interessant at se, at Hammershøi arbejder i suiter. Det er ofte hans udgangspunkt i det samme interiør, det samme rum, og så varierer han. Han prøver forskellige ting af. Som for eksempel her. Det er jo den samme stue, og det er et maleri, som formodentlig rigtig mange har set, fordi det er blevet solgt for nylig til ret mange penge. Samme stue er også til baggrund for det her maleri, hvor han så fanger lyset om aftenen, det er månestrålerne. Og det her nærmest ikoniske maleri, hvor man ser støvkornene danse i solstrålerne. Og holder man dem op over for hinanden, kan man netop se, at Hammershøi arbejder virkelig meget med at variere ud fra de samme præmisser. Og så ændrer han en lille smule. Så det kan være det tomme rum, det kan være en person, som vi kan se fremad, og så i vores værk, hvor vi også har det rygvendte repræsenteret. Så på spørgsmålet, hvad forestiller det? Ja, det er en stue i Strandgade med solskin på gulvet, men det er så meget mere, for der er altid noget, der er aldrig ingenting.